Hej Damara, så er jeg klar med at vise dig min udgave af min portfolio. Jeg har lavet den inde på Google Drive, som du kan se. Så skal jeg gå ind og hente mine ting. Der uploader jeg alt fra min computer her i slutningen af semesteret. Det gør jeg altid, og i løbet af semesteret, så jeg er sikker på, at jeg har mine ting. Det vi skal ind og finde ind under min læreruddannelse. Så skal vi ned og finde matematik. Nede i den mappe om matematik, der har jeg alt det, som jeg har haft de foregående semester. Det jeg så har haft min mappe til det her semester, den har jeg så valgt at omdøbe til alt-mappen, da den indeholder alt det, som vi har haft nu her i semesteret, og det som jeg har fyldt ned i. Sådan der. Så ligger den her, der ligger alle mine forskellige dokumenter, jeg har lavet, de ligger hernede. Så har jeg lavet de her med viden- og færdighedsmål, de 8 viden- og færdighedsmålsmapper, hvor jeg har prøvet at læse godt på det, også fordi, og nu, jeg tænker, at vi gennemgår dem nu her, fordi jeg synes faktisk, der er meget læring i det. Viden- og færdighedsmål 1, det er anvendelse og arbejde med stokastik i undervisningen, og det tager jeg sådan meget det didaktiske, og det er alt det, vi har lært nu her, selve alt det undervisning, som vi har lært, som jeg regner med, at jeg skal ud og bruge, når jeg skal være matematiklærer. Så er der en viden- og færdighedsmål 2, det er analyse af stokastik. Analysere stokastik, det er sådan mere et lidt højere niveau, tager jeg det som. Så er der matematiske repræsentationer, det er sådan noget som hyppighed og frekvens og median og alle de her begreber, som eleverne skal lære. Så er der en viden- og færdighedsmål 4, det er matematiske hjælpemidler. Så er der viden- og færdigheds nummer 5, det er evalueringsformer. Og den ligner meget viden- og færdighedsmål nummer 6, som er eleverne, altså evaluering af elevernes faglighed. Jeg regner med, at forskellen på de to er, at det her det drejer sig om eleverne, det her måske også indbefatter mig og hvad jeg har lært i det her forløb. Eller et større evalueringsprojekt. Viden- og færdighedsmål 7, samarbejde med kollegaer, forældre og myndigheder. Var det, jeg sådan fik det til at være, og det er det, der er blevet overskriften på den. Og så er der viden- og færdighedsmål 8, der er refleksioner over egen undervisning. Det jeg har tænkt mig at kigge i, det er evaluering af elevernes faglighed, fordi jeg synes, det er noget, jeg godt kan bruge, når jeg er færdig, og jeg sådan egentlig tit engang man kan se, at jeg står og mangler. Og så er det viden- og færdighedsmål 1, anvendelse af arbejde med stokastik i undervisningen. Og lad os starte her. Der har jeg lavet adgangsbilletter til mine forskellige noter herinde. Der ligger egentlig ikke så forfærdeligt meget, fordi når jeg har læst bogen, så har jeg lavet noter til den, og der har jeg sat nogle af de ting ind i, som jeg synes er vigtige, og det som jeg gerne vil kunne huske. For mig inde i mit hoved har det altid været vigtigt at ligesom få lavet et system og få styr på, hvad det er, man skal af de forskellige ting. Ja. Det vi har her, der er adgangsbillet til dilemma-noter, og det var jo den opgave, vi først lavede. Den ligger der, nu kan vi gå ind og kigge på den, der står her, det er dokumenter til udvikling af spillet, der ligger nemlig forskellige ting, der ligger nogle screenshots inden for Facebook, desværre har jeg ikke noget for vores samtale, da vi startede. Det er vigtigt, fordi det var vigtigt for at udvikle spillet, og det var egentlig meget spændende det her med at forstå det her med, om eleverne kan forstå, og hvad det var for nogle tanker, vi havde omkring det. Så derfor har jeg taget det med i den her mappe her, fordi jeg synes egentlig godt, det er noget, vi kan bruge senere hen. Også fordi jeg selv har prøvet at spille Ludo med eller Maja med nogle elever i 5. klasse, og de havde rigtig, rigtig svært ved at forstå det der med sandsynlighed, at når de har slået en lille Maja, så er det måske rigtig dumt at satse på, at man skal slå en Maja, fordi det er noget meget lille sandsynlighed for. Så jeg synes egentlig, det er nogle ret spændende tanker. Det der så ligger her, der ligger nogle dokumenter fra Facebook, som er sider. Jeg får taget et kig på den her for eksempel. Det er, I starter med en idé om Yatzy. Yatzy kunne også godt lade sig gøre at lave som en maskine og starte der. Og så har vi så haft nogle samtaler om det bagefter hvordan det kunne være. Og så er der så Dilemma Ludo og en random generator, som man også vil kunne bruge i undervisningen, og så er der nogle hjemmeprintede terninger, som gjorde, at der var forskellige sandsynlighed for alt efter, hvordan man slog. Så det var alt det her med dilemma. Den næste, jeg har tænkt mig at kigge på, det er adgangsbillet til noter for bogen Stokastik, vores store, fine bog. Denne her, fordi det er sådan lidt en bibel i det her fag her, og den vi ligesom har lavet.
Der har jeg lavet sådan samlet, ikke rigtige noter, fordi jeg laver mange af mine noter i bogen, men der hvor jeg synes, her er noget jeg virkelig skal vide og huske. Den er vigtig, fordi det er mine egne refleksioner over det læste stof, og min måde at tilegne stoffet på. Så det er også en måde, altså det er simpelthen for, at det er min måde at gøre det her på. Den har jeg her. Jeg har lagt den ind både i en Word-format og en PDF-format. Word-format, fordi så kan jeg ændre i det. PDF-format, fordi så er jeg sikker på, at jeg ikke kommer til at ændre det hele i det. Noter til det her. Jamen her, det er... Jamen her har jeg skrevet forskellige ting ned, og det, som man kan se, er bærer det præg af at være noter, for det er skrevet stort og småt og frem og tilbage. Men det jeg synes der er vigtigt, og meget af det jeg synes der har været rigtig vigtigt ved det her, det er at forstå børnenes tilgang til det, og forstå det her med, at de ikke forstår det umiddelbart, ikke? Og de her redskaber man kan bruge til ligesom at få dem til at forstå, hvad er det, datadetektiv, der var for eksempel noget med det, jamen, hvor man skulle identificere problemet, planlægge en undersøgelse, indsamle data og fortolke resultatet af analysen. Og det kunne fx være mellem skostørrelse og højde, noget man kunne bruge til kriminalsag. Igen det der med at koble det op på noget hverdags, og husk at gøre det, sådan så børnene lettere forstår det. Så var der en fin artikelsamling, der er et link her, hvor man kunne gå ind. Ja, det virker selvfølgelig ikke, fordi nu er jeg inde i pdf'en. Men hvor der var lagt til hvordan forskellige eksempler på, hvordan avisen altså ikke kan finde ud af at regne, og ikke kan finde ud af at bruge statistik. Og det kunne måske også godt bruges i en undervisningssituation, derfor har jeg sat det ind her. Så kommer vi mere til de hardcore faglige afsnit i bogen. Jeg har simpelthen taget den systematisk dernede af. Det så starter med beskrivende statistik, hvor den forklarer de forskellige begreber og diskrete data, kontinuerlige data, bloksboks og alle de der ting, så jeg ved hvor jeg har det stående henne i bogen, også til mit senere hen. Så var der et rigtig godt, har jeg fundet et rigtig godt links til, hvordan jeg laver, ja nu kommer jeg, det virkede her, hvordan man laver en boksplot inde i GeoGebra, og den synes jeg egentlig var rigtig fin også, den lukker jeg for igen, det behøver vi ikke se. Men den har jeg også lagt ind her, fordi jeg tænkte, det var et godt link, som jeg gerne vil have til senere hen også. Så står der nogle gode eksempler på, hvordan man lærer eleverne forskellige begreber og få dem til at forstå. Nu kan jeg se, nu løber tiden fra mig. Men her ligger det alt mit super duper materiale, og jeg regner med, at det her det er noget, jeg kommer til at bruge. Jeg har lagt nogle billeder ind også. Ja, jeg skynder mig at lukke ned, for jeg kan se, at tiden er ved at være gået, og jeg vil også godt lige vise dig det andet, jeg har gang i. Så jeg går lige tilbage. Og så den anden side, som jeg rigtig gerne vil vise dig, det var, at jeg går lige tilbage til min alt-mappe. Og så vil jeg gå ind under at evaluere eleverne fagligt, for det synes jeg også var rigtig, rigtig spændende. Der har jeg lavet adgangsbilletter. Igen er det samme som før. De ting, jeg har lagt ind herinde, det er for eksempel mine noter fra timen, hvor der er forskellige typer af noter. Det var egentlig det, jeg havde skrevet ned. Det er ikke så forfærdeligt meget. Så har jeg læst afsnittet i Delta-bogen. Igen har jeg lagt den ind både som et Word og som en PDF. Så tager vi lige PDF, den er her, ikke? Hvor der er nogle rigtig gode eksempler på, hvordan man skal gøre. Og igen, der tænker jeg meget på det. Jamen, jeg har brug for at have nogle redskaber, når jeg skal ud i skolen. Og derfor så har jeg lavet de her ting. Minutevaluering, synes jeg egentlig, hvad har jeg lært? Hvad har jeg ikke lært endnu? Til at bruge i slutningen af hver eneste time, synes jeg er en rigtig god ting. Der var noget med noget par-evaluering, der brev til oldemor, som vi også har haft i timen. Ja. Og så var der nogle forskellige evalueringer i indskoling. Jeg regner ikke med, at jeg skal have indskoling, men hvis jeg skal, så lå der noget rigtig, rigtig godt materiale også. Så var der et billede fra bogen, som jeg synes var ret godt, hvor der er sådan en cirkel med forskellige, med alle mulige forskellige muligheder for evalueringer. Og igen, så har jeg lagt mine noter ind, dem havde jeg vist dig før. Og så ligger der nogle tekster fra timerne. Det var det. Jeg må ellers stoppe nu, for jeg kan se, at jeg har brugt 9 minutter og 27 sekunder. Vi snakkes ved på mandag kl. 10. Godt. Hej.